SOS Børnebysorganisationen er jo en blomstrende organisation, og en, der virkelig er værd at støtte. Man kan gøre det enten med et faderskab, eller støtte en by for eksempel, som der er mange steder rundt om i verden, eller bare støtte selve SOS Børnebyorganisationen Danmark. Det er vel værd at støtte, og det siger jeg, fordi jeg selv har støttet det, men jeg har også besøgt mange af disse byer og set den glæde, som hver en krone gør. Og det vil jeg opfordre alle til.